Morten Kirk Olsen, vi har overstået sidste træning inden onsdagens brag mod BSV her på hjemmebane kl. 20.30, lidt sent tidspunkt. Hvad betyder det, at vi spiller lidt senere, end vi plejer, tror du? Det betyder, at alle os deltidsproffer vil lige få lov til at komme ind og lande ind efter studie og arbejde, så vi er jo totalt klar til kamp. Måske endda har fået en lille lur inden, så det bliver rigtig godt. Hvad er det for en kamp? Det plejer at være sådan en af de hjemmekampe, man sådan rigtig ser frem til på i sæsonen her. Lokalopgør mod BSV, er det en kamp, man er ekstra sat op til? Altså ja, nu kørte Aarhus på dengang, at vi var lillebror til dem. Jeg har det jo sådan lidt, fordi vi engang trænede sammen med dem, at vi er lillebror til dem, og det bliver tit kørt op. Så den gejst, vi havde i den der Aarhus-kamp, hvor vi egentlig følte, vi blev pisset lidt på inden, det er for den, jeg putte under hovedpuden i nat, og så tænker, at de skal kraftedeme med han, når de kommer. Det plejer at være rigtig, rigtig fedt at spille mod BSV, fordi at de der store brødre, de skal ikke komme let til en sejr, de tror, de skal have her. Sidste onsdag, der fik vi en lille øretæve af Tvis. Der fik vi ikke rigtig vores eget spil til at fungere, og Tvis de fik mast os lidt i anden halvleg. Har vi noget mere i posen i morgen? Jeg synes i hvert fald, at vi sad med en enorm skuffelse ude i omklædningsrummet, fordi vi synes ikke, vi gav os selv, og så faktisk de mange fremmødte tilskuere, det de egentlig var kommet for, og det vi selv gerne ville. Vi sad og råbte lidt af hinanden ud i omklædningsrummet, og vi sagde, at det er kraftigt vigtigt, den attitude, vi skal vise over for os selv og over for tilskuerne. Og det er jeg ret så sikker på, at der er 16 mand. Iversen, han er godt nok skadet, men han ville nok også gerne vise, hvis han kunne. At det var den ene optræden på hjemmebane, hvor vi måske i anden halvleg ikke så helt godt ud. Så jeg tror godt, at tilskuerne kan forvente, at når de møder talstærk frem i morgen, at så er det nogle glubske ulve, der vil frem i 60 minutter. Vi har haft en rigtig fin opbakning her på det seneste. Er det noget, I har snakket om? Absolut. Altså, det har jo været, jeg tror, jeg nævnte efter sidste aftermatch, at det var sådan lidt ligesom i cigaræsken i gamle dage, bare at nu var det 4 gange så meget mange, der sad og klappede, og det har virkelig været fedt. Og den der 8. mand, der er så populær at tale om, den er vi sgu ved at få i Skanderborg. Så det håber vi jo på, at vi kan bygge videre på, og vi skal selvfølgelig nok arbejde på at give nogle gode oplevelser til dem, der kommer. Der har været godt gang i forsalget her. Jeg tror på, at der kommer rigtig mange i morgen. Har du en sidste bøn her? Man skal komme og smage på den gode buffet, der er, og så leverer vi en god dessert med noget godt håndbold. Så tror jeg, at vi alle sammen går hjem og er tilfredse med, at vi holder os vågen sådan en sen onsdag aften.